Fem år sagde mit køleskab, drenge. Det er gammel ved at være for lille. Det er 5 år dyr med dit køleskab. Danske vinder 135 millioner i Eurojackpot. Spil med fredag, hvor du har chancen for at vinde mindst 63 millioner. Hvad drømmer du om, hvis du vandt? Det var fedt at vinde de penge der. Hvorfor vinde den, når du bare kan stille den? Hvad fanden er det, du siger? Han spørger, hvordan Rolf siger pengene. De vil sgu have penge nede i kiosken, vi kan sgu bare ned og se dem. Men de har jo ikke. Hold nu kæft, Ronny. Vi gør det fandme. Men hvordan? Vi tager sgu bare sådan noget mega stort, tungt noget, og så smadrer vi bare igennem. Min onkel, han har sådan en trakt. Det tager vi sgu da bare. Men kan du overhovedet køre kontrakt, Rolf? Vi springer sgu da bare døren op. Say what? Bitch, I'm about to blow up. Hey, I came up, I warmed up the next. Ej, prøv lige at se her, dreng. Sådan der gør vi. Okay, og så er det bare uger på og gå ind, og så kan de se os. Så er vi åbne med os. Hold nu kæft, Ronny. Det er ikke nødvendigt, vi kender os ikke alligevel. Jeg smadrer sgu bare kameraerne. Fuger, de ødelægger min hår, mand. Ja, det skulle da rigtigt. Vi skal huske at tanke bilen, inden vi kører. Det kan du, Michael. Some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. De går sgu nok ikke. Du gør det, Sonny. Men hvad er flugtruten så? Hvilken vej kører vi? Hold nu kæft, Tony. Vi tager den hurtigste vej. Men bilen er jo på værksted.